Velkommen til Terapeutskolen, et online mentorforløb til dig, der gerne vil udvikle dine grundlæggende terapeutiske færdigheder. Forløbet er praksisnært og erfaringsbaseret og bygger på alt det, der er svært at læse i en bog. Målet med forløbet er at give dig nogle konkrete værktøjer til at blive en bedre samtaleterapeut og få en god start på dit terapeutiske virke. Mit navn er Frans Boris, jeg er klinisk psykolog, autoriseret specialist og supervisor i psykoterapi med voksne. Jeg har 14 års erfaring med klinisk samtaleterapi og 10 års erfaring med at hjælpe studerende og nyuddannede psykologer og andre terapeuter med at udvikle terapeutiske færdigheder. Jeg har samlet nogle af de bedste tips og tricks i det her online-forløb, og jeg håber, at du kan bruge det til at udvikle dine egne terapeutiske værktøjer over den kommende periode. Jeg har lavet det her forløb til dig, som er ny, fordi jeg selv savnede en del redskaber, da jeg var nyuddannet. Og i dette forløb vil jeg give dig nogle af de bedste tips og tricks og noget af min kliniske erfaring, så du kan komme godt fra start med dit eget virke. Forløbet bygger som sagt på mine erfaringer og praksisnære redskaber, som jeg har samlet igennem de sidste 14 år, og det er vigtigt mesterlære, som jeg gerne vil give videre til dig. Selve forløbet giver dig en masse tips og tricks, men du har også mulighed for at få god sparring og erfaringsudveksling med ligesindede efter forløbet, hvor du bliver en del af vores lukkede mastermind-gruppe, som kun er for medlemmer og deltagere af forløbet her. Her kan vi dele tips og tricks, og du kan stille alle de spørgsmål, du måtte have. At være nyuddannet samtaleterapeut eller kommende samtaleterapeut kan være et svært sted at stå. Det kan være overvældende og kompliceret og forvirrende at komme i gang med. Men jeg håber, at dette online-forløb kan give dig nogle gode rammer og et godt fundament i forhold til at komme godt i gang med dit virke. Mange af forløbets pointer er tips og tricks, som jeg rigtig gerne selv ville have haft, da jeg var nyuddannet. Og mit hovedformål med forløbet her er, at du kommer til at sidde mere trygt i din terapeutiske stol, når du har gennemgået forløbet. Og lad os komme i gang med selve forløbet. Tak fordi du kigger med.